Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan man installerer Zombie Fly Mod til Minecraft. Du går ind, jeg smider lidt link ned i, nedenunder. Men ellers går du herind, og så downloader du den her. Så lukker du den faktisk bare ned. Så der hvor du har dine downloads, så tager du her, der gør du lige, der trykker du her. Du skal have WinRAR, det ligger også lige, eller 7zip, jeg lægger lige et link til WinRAR. Så siger du udpak til Zombies modpack der, og så minimerer du den. Så går du ind i procent app data procent, og så roaming Minecraft. Så laver du en mappe der hedder mods, som jeg har lavet, og der går du ind og skriver, eller laver en ny mappe der hedder zombie, og der går du ind, der har jeg så alle mine ting til at ligge. Men ellers så går du ind, så når du har gjort det der, når du har udpakket den, tager du der, trykker du, så går du ind i config, tager det hele, prøver derind, og så lægger det derinde. Så kan du se, at der ikke er noget derinde. Så går du herinde i mods, går du tilbage ud i bin, åbner, tager den der står Minecraft, åbner med WinRAR. Så kan du så se, der er alt herinde i Minecraft. Der går du ind, så tager du classes og markerer alle dem. Den prøver du så herind. Og så er der en mappe herinde, der hedder metainf. Den skal du slette, for ellers så virker dit mod ikke. Og det skal siges, at i Zombie Modpack, der er der mange forskellige mod. Der er både fly mod, og der er ore mod, så du kan se diamant og sådan noget. Ja. Så kan du sådan set bare lukke den her ned. Og slukke den her ned. Går du her tilbage ind i mods, zombie, config, og så her der står der hvilket mod det er. Her der er det build mod, det kender jeg ikke lige så meget til. Men her er fly mod, det I måske gerne vil have installeret. Ved hver mod i den her, der skal I gå ind først og tage den her lille firkant væk, den der markeret blå. Den sletter vi. Og så ja, her der skal du så hvilken en du gerne vil have til at hvilken en du gerne vil have den til at til at starte med, altså til at du kan sætte det på. Der vælger jeg set, og off, der vælger jeg x. Her fly up, der vælger jeg v, og her vælger jeg c. Og så går jeg herned, så kan I se running speed multiplier with speed modifier. Der trykker I 5, og så 5,0, og hernede
vertical movement speed 0,5 og 5. Nej, den her, den skal bare blive ved med at være 2. Lige meget lave den fejl. Og så tager I den her, den skal også være 5. Så her, der kan I lave det om. Altså for eksempel jeres navn. Jeg skriver lige sådan. Så går I op, siger gem. Går I bare ud af det. Bare ud af den der. Herinde i Minecraft. Login. Og det her, det er for 1,7. Så går I bare ind i single player. Der har jeg så lige et hotel, jeg vil lave. Kan I se? Kan I flyve? Og I kan altid gå ind og ændre hastighederne og sådan noget. I skal bare huske at gemme. Og I kan også lave backups, hvis det er det, I vil. Men det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Men det var mig.